Hej, velkommen på Gul Klud, og til denne lille spørgsmål-svar-seance, vi har inde på Facebook, giver muligheden for at stille spørgsmål, og det er der rigtig, rigtig mange, der har benyttet sig af, så tusind tak for det. Fedt, at I stadigvæk er med derude. Jeg har delt jeres spørgsmål op i forskellige kategorier, og den første kategori, den hedder slutspillet. Mange har spurgt, er det og det hold ude af slutspillet, er det og det hold inde i slutspillet? Lad mig sige med det samme. Der er kun spillet 7 spil i uge, så der er mere eller mindre ingen, som er ude af slutspillet. Der kan ske så meget, inden vi er færdige med grundspillet. Dog vil jeg lige sige, Bucks, Jaguars, Raiders, de kommer ikke nogen steder. Det tror jeg godt, vi kan sige lige nu. Men ellers er alle, altså teoretisk set, stadigvæk med. Og så er et par konkrete spørgsmål her. Christoffer Mejland Vibæk, han spørger. Kunne du forestille dig Seahawks misse playoffs, hvis nu Cardinals vinder NFC West, Eagles og Lions tager 5. og 6. seed? Og lad os sige på en måde, at da sæsonen startede, der var Seahawks store favorit til at komme tilbage i Super Bowl, og måske også til at gentage deres sejr i Super Bowl. De gav kun odds 6. Nu her, i den forgangne uge, der er odds for første gang vendt i år, således så Seahawks nu er større favorit til at misse slutspillet, end til at komme i slutspillet. Og det er sådan lidt af et chok, men det er altså det, der sker i NFL, når man efter 6 kampe blot har vundet de 3, og der til med har tabt de 2 sidste. Og lad os bare fortsætte dit tankeeksperiment, fordi man kan godt sige, at Cardinals vinder NFC West, hvor Seahawks også hører hjemme. Så vinder Cowboys, eller NFC West selvfølgelig, så vinder Cowboys NFC East, så vinder, lad os sige, Packers NFC North, South, who knows, der kommer kun et hold med dernede fra. Og så kan man godt forestille sig, at Eagles måske tager den ene wildcard plads, Lions måske den anden wildcard plads, og så er der lige pludselig ikke plads til Seattle Seahawks. Det vil være et kæmpe chok, men som det ser ud nu, er det overhovedet ikke umuligt. Så ja, Seahawks, de kan sagtens misse slutspillet. Morten Grotka Hansen spørger, hvem tror du kommer længst i denne sæson, Chargers eller Colts? Super godt spørgsmål, og jeg vil sige det på en måde, at det hold, der kommer længst af dem, er dem, der senest møder Broncos. Fordi hvis man løber ind i Broncos i slutspillet, så tror jeg ikke, man kommer forbi dem. Som det ser ud nu, det kræver altså kun én skade til en vis herre med nummer 18, så er det Broncos holdet helt andet end det vi ser i øjeblikket 7-9-13. Men det kan også være et scenarie, der hedder at Chargers og Colts mødes i den ene semifinale til, eller AFC semifinale kan man kalde det, til at komme til at spille imod Broncos. Så skal de altså afgøre, hvem er de to, som skal møde Broncos i AFC finalen. Og så vil jeg sige, så er det nok hjemmebanefordelen, der kommer til at afgøre det. Og lige nu ser det altså ud til, at det er Colts, der har den. Så mit umiddelbare bud vil være, at Colts kommer længst. Jeg vil sagtens se Colts mod Broncos i en AFC finale. Så spørger David Turan Angen Win, hvordan vurderer du chancerne for Cardinals kan gå helt til Super Bowl? Og vel at mærke på hjemmebane, fordi Super Bowl bliver spillet i Arizona i år. Og tror du, at tre hold fra NFC West går videre til slutspillet? Selvfølgelig på en eventuel wildcard-plads. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror ikke, at der kommer tre hold i slutspillet fra NFC West. Det har vi ligesom gennemgået. Hvorfor? Og hvordan chancerne for Cardinals er til at komme i slutspillet, eller til at komme i Super Bowl? Hvis de kan opretholde det niveau, de har lige nu, så er de selvfølgelig rigtig, rigtig gode. Men jeg er ikke solgt på deres quarterback-situation, selvom Carson Palmer spiller okay. De har et godt forsvar. Det må man sige, altså på, selvom de er ramt af spillere, der har forladt klubben, og de er ramt af skader, så spiller de altså rigtig, rigtig solidt forsvar. Der er nogle hold, de skal forbi. Green Bay Packers, Dallas Cowboys som de primære. Og det tror jeg, de kan få svært ved. Så det er aldrig sket, at en klub har spillet Super Bowl på hjemmebane, og det kommer heller ikke til at ske i år. Sådan der. Mathias Nylandsted Bennington spørger, hvem bliver den største overraskelse, der går i playoffs i år? Er I klar? Den største overraskelse, der kommer i playoffs i år, er Miami Dolphins. Miami Dolphins har gang i alle de rigtige ting, og kan måske endda true New England Patriots i kampen om at vinde AFC East. Hvis de ikke gør det, så tror jeg, de kan vinde nok kampe til, at de kan komme ind på en wildcard-plads. Men lad os nu se. Dolphins har allerede slået Patriots en gang. Nu skal Dolphins begynde at vinde alle de her kampe, som, hvor de møder nogle modstandere, som de enten er bedre end, eller at de måske, man siger, at det er sådan 50-50 gang. Det skal begynde at vinde dem. De tabte den ene mod Packers, så vandt de over Bears. Nu har de så Titans her i weekenden. Nej, det er ikke Titans her. Er det Titans? Jacksonville Jaguars. Ja, Jaguars i weekenden. Den skal de selvfølgelig vinde. Jeg tror godt, at Dolphins kan gå hen og vinde AFC East, og hvis ikke, så får de en wildcard-plads. Så det er lige nu mit mest overraskende bud på, hvem der går i slutspillet.
Det var det første. Spørgsmål, svar, chance. Husk at se alle de andre. Der er masser af kategorier. Vi har en, der hedder Saints. Vi har en, der hedder Cowboys. Vi har en, der hedder Super Bowl. Vi har en, der hedder NFC West. Chargers. Andre. Ikke sikkert, når man er sammen. Men det er i hvert fald sådan, som kategorierne ser ud lige nu. Tak fordi du kiggede med.